Jeg synes, jeg går ind til Ulla. Ulla er derovre, det ved jeg. Ja. Men I er jo ikke sådan lige altid på talefod, synes jeg. Lige så snart man siger, hvad sker der med valget, så trykker jeg, så er det som at trykke på en knap med Ulla, og så gør hun derudad. Mm. Det er interessant, jeg er meget interessant, jeg er interesseret i at vide, hvad der sker med det her, altså, Scottish National Party. Der kommer aldrig noget godt ud af, at du taler med Ulla. I bliver altid uvenner. Vi bliver ikke uvenner. Vi har en venlig diskussion. Ja, det ved jeg. Din generation, I tror, at hver eneste gang, man er uenig med nogen, så er det kæmpe skænderi. Jamen, det lyder meget som skænderier. I råber hinanden og det er, siger, fordi vi taler ulvesprog til hinanden. Vi siger, bum, bum, bum! I stedet for girafsproget, hvor man går ned og siger, åh, ja. Ula. Ja, hun anklager dig for at være gorolika. Sissel, ringer du op til Ulla? Sissel, ringer du op til Ulla? Du kan gå, hvis du ikke gider at være her. Jeg er da ligeglad. Så skrid. Okay. Ipipipi, tag med mig i svømmehal. Ipipipi, den er da skidegod. Nå, men Oliver, hvad har at drikke? Der er en cremant de bourgognon, fyr. Fransk bistromad, tror jeg, han vil kunne lide. Kom med her, hvis du... Tag nu din telefon, Ulla. Hallo? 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 Excuse me. I have to go in this toilet. Hvad siger du? Hvad er det, du siger? Ulla, ja, det er kisser. Ja. Hallo? Er du på toilettet, Ulla? Ja. Hallo? Hvorfor tager du din telefon, når du er på toilettet? Det er da en besynderlig adfærd. Ja, jeg tænkte måske var vigtigt, men det er det vel ikke, når det jo, var dig. Jo, det er. Det er fordi, vi vil høre noget om valget derovre. Du er vel derovre nu. Hvor er du? Ja. 2 sekunder. It's occupied. Yes. Ja. Jeg befinder mig i London nu her. Der er... Nej, Gitter, du må høre det her. Jeg talte med en taxichauffør tidligere, ja, som sagde, at Scottish National Party, altså det skotske uafhængighedsparti, stod til at få 50 mandater ved dette valg. Ja, ja. Og det er altså en 12-dobling i forhold til sidste valg. Det er da utroligt. Er det derfor... It's occupied. Yes. Er der nogen, der forsøger at bryde ind til dig? Det er de her engelske blokes herovre, de er ude efter mig. Jeg har spist noget, jeg ikke kan tåle. Jeg var nødt til at søge ind på et offentligt toilet. Det gør jeg ellers aldrig, ved du godt. Ja, ja. No! No! Go away! Go away! Du må da ringe efter hjælp, hvis det er, Ulla. Fortæl mig, hvor du er, så skal jeg da sende hjælp efter dig. Ja, det er jeg ikke helt med på. Jeg er gået ud fra mit hotel, hvor jeg ellers havde en udmærket balkon. Jeg var ud og tale med manden på kaden, den her average English guy her, som jeg ville møde og tale med i øjenhøjde for en gang skyld. Hvad tog? Og så, hvad? Men så på vej derhen, så talte jeg med en taxichauffør, der tidligere forklarede mig, at Milbrand, han havde brugt mange kræfter på at fremstå som en, der fører økonomisk fornuftig politik. Men altså de her SNP har ry for at være nogle økonomisk uregerlige fantaster. Altså, så et eventuelt samarbejde, det bliver altså svært for Middlebrand. Det var det, taxichaufføren sagde, men det er det eneste, jeg har nået. Altså, SNP, er det skotske nationalparti? Skotske National Party, det ved du vel forhåbentlig.
Og hvad er de, ja. Er de stemmer, er de røget fra Labour over på dem, eller hvad? I said, I told you, this is the women's, this is the women's toilet. You have to leave me alone. Ulla. Så bliver der stille. Hvis du bliver bange, så skal du sige Oklahoma. Sige Oklahoma, hvis det er... Sige Oklahoma, hvis du er i fare. Oklahoma! Er du i fare? Der er nogen, der står, og de prøver at bryde ind på mit toilet. Hvad er det, du siger til mig? Læg dig ned og gem dig bag toilettet. Kirsten, jeg kørte med en taxichauffør. Jeg kørte med en taxichauffør, og ved du, hvad han fortalte? Nej. Han fortalte, at 9/11 var et inside job. Hvad siger du? Lige. Ulla, jeg håber, du overlever. Jeg bliver nødt til at lægge på nu, vi skal i nyhederne. Jeg sender hjælp efter dig. Har du Rasmus Tandholds nummer? No! Rasmus Tandholds nummer? Flygt! Spil død, Ulla! Hvad siger du, Kisser? Spil død! I am dead! Nej, du skal lade lade, som om du er død. Du skal ikke sige, at du er død. Oh my. Sissel, læg på. Vi bliver nødt til at ringe efter hjælp. Sissel, kan du ikke ringe til Jens Gårdbo og sige, Ulla er knibet over? Hun er på et offentligt toilet. Sig det til ham. Sig det for Kisser, og det er en Oklahoma. Det er en Oklahoma. Og for se, om du kan få fat i Rasmus Tandholt også. Tandholt. Tandholt! Nej, jeg går i panik nu. Se, om du kan få fat i ham. Han ved, hvor man går. Bare hun ikke tager syne i pillen. Sissel, kan du ikke komme med en kop kaffe til mig? Jeg er oprevet over den her situation. Er det der efter hende? Ja, tak. Er det UKIP? Sker der UKIP der efter hende? Og nationalister og Ulla jo. Ulla er ikke... Ulla er ikke knibet over. Hun var på et offentligt toilet, nogen var ved at bryde ind for at gøre hende ondt. Hun sagde, det var en Oklahoma. En Oklahoma? En Oklahoma. En Oklahoma er... Nu er det alvor. Ja. Hun sagde, det var en Oklahoma. Jamen, han er jo ikke sammen med nogen. Hun var alene. Og når Ulla siger, det er en Oklahoma, så er det altså alvor. Jeg ved godt, at... Andre journalister... Skal jeg ikke nævne noget? Jamen, altså, skal... Vil du bruger gøre det? Uden at det er alvor, men ikke Ulla. Jeg har bedt Sissel om at ringe til Jens Gårdbo. Okay. For at sige, at nu er der altså en Oklahoma over i London. Hun har været i verdens brandpunkter. Tror du ikke, hun klarer den i London? Det lød ikke sådan. Vi er altså på om fem. Er du klar til at gå? Ja, ja.